Fuck, du er mærkelig. Gamle. I det mindste kan jeg stave til mærkelig. Måske, hvis jeg kan. 2 sek. Jeg prøver. Pas du på ledningen. Hold øje med det der med svaneflæk. Lad være med at kigge på den. Ikke lad være med at kigge på den. Lad være med at kigge på den. Jeg sætter min hat, som jeg vil. I skal ikke puste så hårdt. Single-mødre har brug for anonym pik. Ingen tilmelding. Single-mødre har brug for anonym pik. Det er klart. Skriv og bed om. Så er det bare kuldsing og klamme smøger. Hvad så? Mandag. Og du kan lige subscribe på kanalen, som de andre 70.000 mænds sønner bliver kvalt i en burger. Okay. Ja, hallo. Så lå vi i sengen, og så var jeg sådan, ej, hvad laver du, chat? Så var jeg sådan, nej, det går galt, det her. Med nogle drenge. Jeg er her. Jeg sender den til nu. Okay, hej. Ja, hey, elsker jeg. Eller dig. Elsker jeg. Crazy. Sådan der, ja. Hey, ja, vi skriver snart senere. Hey. Men hey, sådan er det. Klaskende klunker. Okay, det sagde måske lige lovligt højt ude på kæden. Tak for follow, bro. Smukke hummer. Tak for det. Dans med hende. Kom, giv mig. Okay. Bro, he have taken your girl. Sorry? He have taken your girlfriend. Yeah, no problem. No problem. Okay, you have more ladies or what? Skal vi tage en taxa sammen? I er også i Nørre Sundby, ikke? Jo, altså, bor I længere væk fra gaden, jeg gør? Vi bor ved Er du idiot, eller hvad? Er du idiot? Vi bor... Ja, så bare kom i alle sammen bare møder på Medvarsen nu. Koster nok sådan 15 kroner. Så det er 30 kroner, vi bruger her. Stort. Fuck, hvor var det højt. Nej. Hvor det larm. Tusind tak for det 50 kroner, Crown. Fuck, hvor var det højt, det der. Oh my god, det er jo kritisk jo. Hallo? Ja, hej. Hej, snakker jeg med Sille? Det gør du, ja. Okay, perfekt. Jeg har lige set din side her. Du så super godt ud, så jeg tænker, om du har nogle tider i dag? Ja, det har jeg. Er du 100% dansk overfor? Jeg er 100% dansk. Min mor og min far, de er dansk. Okay, og du er over 40? Ja, jeg er over 40. Ja, jamen altså, I kan sådan fjerne også, at jeg skal bare kunne slå dit nummer op med navn og adresse. Okay. Så kun privat hjem. Okay, hvor meget skal jeg have for at knippe dig i røven? Det tilbyder jeg slet ikke. Nå for helvede, okay. Hvad med sådan en golden shower, sådan en slug pis? Nej, ved du hvad, jeg tror, de skulle læse sådan en anden gang, og så måske er der ingenting, der tilbyder det. Okay. Hvad med sådan lege med lort? Jeg er ikke politiet og siger, det er simpelthen for meget det her. Okay, my bad, Sille, my bad, bro, my bad. Og det skjulnummer ringer. Skal vi se, om han har noget at sige til folket den her gang? Snak nu, bro. Må jeg gerne snikke på din pipi, Mandy? Så er du sød. Bro, Matty B, det var en kæmpe fornøjelse, ellers han er med, bror. Det var. Vi ses. Sagde jeg det fornøjelse eller bøsse? Ja. What? Jeg mener, om han sagde fornøjelse, ikke? Er du fucking ikke, Alex? Nej! Det er fucking ikke okay, Alex! Nej! Det er min bedste ven! Eller en af dem, i hvert fald. Fuck dig og Alex! Du har aldrig doneret mig 10 kroner! What the fuck? Oramissen! Hvor har du gjort det der? Det ved jeg ikke. Minusaurer, det der. Nej, hvad snakker du om? Det er Oramissen. Ja, sådan noget der. Lige præcis, det er sådan noget. Gærtemissen, hvad siger dine venner nede i børnehaven til din nye frisyr?
Det ved jeg ikke, eftersom jeg ikke går i børnehave. Nå, nej, det er undskyld, ned i skolen. Hvad siger du til at blive brændt hver dag i pølsevognen? Den her, det her. Jeg tror, det her fad er den rigtige størrelse. Nej, hvem bor tæt på mig og Mette mor? Så kan vi komme ned til hende, og så kan jeg fandme knippe hende, så med kondom. Så er noget andet, uden kondom, hvis hun har lyst til det. Så kan hun fandme mærke det. Er det med eller uden med det? Jeg skal ikke være sammen med dig, Dalton. Nå, jeg er for høj, hvad? Og gamle lader herovre. For satan i helvede. Det må I ikke gøre mod mig. Hvad? Så bliver der smidt en fucking dix. Ja, Her, kom! Jeg kigger. Ej, han trykker på rip. Rolig. Ej, hvor er det dårligt spillet. Jeg kan ikke... Seriøst, for en fucking pislort. Oh my god. Musen nu. Kort. Jamen, jeg har ikke skud! Det var fandme en lækker runde. Jeg gider ikke mere nu. Den virker ikke mere nu. Fuck. Jeg har lige købt den! Jeg har lidt teknisk issues her. You're dead. One more house. Short out. That house. Two short.